Mit drømmejob, når jeg er færdig for studiet, det er at blive HR-manager, når jeg er færdig med uddannelsen, fordi at jeg synes, det er super spændende at se, hvordan man kan motivere folk i en organisation. Og det er egentlig først, når jeg er blevet klar over, at det, jeg gerne vil, når jeg er færdig, efter at vi har haft nogle fag på studiet, der ligesom har trukket mig lidt i den retning, og jeg synes, det var nogle enormt spændende fag. Jeg har faktisk ikke rigtig nogen idé om, hvad jeg ville, inden jeg begyndte på studiet, men jeg vidste, det var noget inden for ledelse og økonomi. Men jeg synes, at i og med, at det er sådan en bred uddannelse, så får man snus til rigtig mange forskellige områder inden for en organisation, der måske har gjort mig mere sikker i, hvad det er for en retning, jeg gerne vil i.